Vi skal fortsætte subtraktionskurset her, altså minuskurset. Og det gør vi ved at se på nogle tal, vi skal minuse med, hvor der er en masse nuller heroppe. Vi har eksempel 1000 minus 331. Det, der er træls her, det er, at vi ikke har nogen, vi kan låne af, fordi det er 0 hele vejen over i 1000, lige til vi kommer til 1000. Lad os prøve at se, hvordan vi klarer det. Vi har stillet et stykke lodret op. Enere under enere. Der er bare ikke nogen enere der. Tiere under tiere. 100 under 100. Og hvis der var en 1000, ville den også være under den 1000. Godt. Hvad gør vi så, når der nu ikke er nogen, vi kan trække fra af? Altså 0 enere minus 1, det kan man ikke. Hvad gør vi så? Jamen så må vi låne. Jamen hov, der er ikke nogen at låne af. Nå, så må vi låne ved den næste, altså. Vi kunne ikke låne ved 10'erne, så må vi låne ved 100'erne. Jamen, hov, der er heller ikke nogen 100'er at låne af. Jamen, så må vi låne ved den næste, der er ikke andet at gøre. Så må vi helt over til 1000. Der er der heldigvis en at låne af. Sætter et hak. Og så tager vi en tiende del af 1000, ligesom vi plejer. Og det vil sige, at nu låner vi 100'er. Okay, hvis jeg låner 100'er af 1000'er, så kan jeg få 10 100'er. Godt. Det vil sige, det er ligesom om, at hvis jeg havde en 1000 kronesedler, så kunne jeg veksle den til 100 kronesedler, og så ville jeg jo få 10 100 kronesedler. Og det er jo mega smart, at vi har får det lige præcis her på 100 pladsen, fordi det er der, vi skal trække 100 fra. Så er det dejligt nemt at trække 100 fra. Men det er bare lidt for hurtigt at blive alt for glad over, at vi kan trække 100'erne fra, når vi nu endnu ikke har trukket enerne fra. Vi mangler stadigvæk nogle enere. Så vi er nødt til at låne her fra 100'erne. Der snupper vi den ene af dem. Og så laver vi, at den ene 100 kroner, vi snupper der, der laver vi 10 tier. Sådan. Det er jo igen smart, at vi har 10 nu af dem, lige oven på 10'er-pladserne. Jamen, hallo, vi har stadigvæk nogle ener. Ikke nogen ener, så det må vi jo lige låne igen. Vi låner en 10'er, og nu kan vi få 10 kroner af den ene 10'er, vi lånte. Godt. Nu har vi så 10 kroner, og vi skal minus 1. Det kan vi godt. Det er 9. Vi har 9 10 kroner. Vi havde jo 10, da vi havde lånt en 100, og havde vekslet den til 10 10 kroner. Men vi har jo også lånt en af de 10'er herover til at lave 1 kroner med. Så der er kun 9 tilbage. Så der er 9 10 kroner tilbage. Dem kan vi så trække 3 10 kroner fra. Det giver 6. Sådan. Der er ligesom med 10'erne, hvor der var et hak i den, og der så kun var 9 tilbage, så er der også kun 900 kroner tilbage. Så er de 900 kroner, der skal vi så trække 300 kroner, så er der også 6 tilbage der. Der var engang en 1000'er der, men den har vi lavet om til 100 kroner, til 10 kroner til 1 kroner, så den er væk. Så der er ikke noget, og der er heller ikke noget at trække fra. Så det bliver bare 0 der. Så resultatet af 1000 minus 331 er 669. Godt. Håber I kan bruge det. Hej.